Du kommer fra en forening mod flykabringer. Kan du fortælle mig lidt, hvad I laver? Jamen, vi kan for eksempel finde på at lægge på lur op med håndbagagen i flyet. Og så når kabreren går i gang, så hopper vi ud, binder dem og tæver dem. Og når de så ligger der bundet og tævet, hvad gør I så ved dem? Så knipper vi dem og kaster dem ud af flyet, så de kan se, hvor fucking langt nede der er, mand! Men også herhjemme er der mennesker, der er klar til at gå til ekstremer for at bekæmpe pornoficeringen. Vi har talt med en af dem. Du kommer fra en forening, der bekæmper pornoficering. Hvordan gør I det? Jamen, det vi gør, det er, at vi ligger på lur. Og så når en flok pisseklamme handelsskolepiger med flotte patter kommer rendende, så springer vi frem, og så smadrer vi dem fuldstændig, mand. Og når I så har smadret dem, hvad gør I så ved dem? Så knipper vi dem og kvæler dem, mens de kommer, så de kan se, hvor fucking billige de er, mand. Der findes virkelig mennesker, der uprovokeret overfalder homoseksuelle. Hvem de er, ved vi ikke, men vi har talt med en talsmand. Du er gaybasher. Hvad går det ud på? Jamen, det vi gør, det er, at vi plejer at lægge på lur. Og så når bøsen kommer svansende, så springer vi frem, binder ham, og så tæver vi ham. Og hvad gør I så ved ham, når I har tævet ham? Så knipper vi ham, så han kan se, hvor fucking klamt det er, mand! Skræmmende. Du kommer fra en forening, der bekæmper doping. Kan du fortælle lidt om, hvordan I arbejder? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at lægge på lur op i de franske bjerge. Og så når Tour de France-feltet kommer cyklerne, så springer vi frem, og så tæver vi dem. Og når I så har tævet dem, hvad gør I så ved dem? Så knipper vi dem og kommer i deres blodår, så de kan se, hvor fucking farlig doping kan være. Der er individer i det danske samfund, som vil gå til ekstremer for at håndhæve dyrenes velfærd. De vil sågar bryde loven. Vi har her på Mørk og Jul mødt en af disse galninge. Du er dyreaktivist. Hvad gør I for at hjælpe dyrene? Jamen for eksempel så kan vi finde på at lægge på lur ved en minkfarm, hvor dyrene lever under kummerlige forhold. Og så når der er fri bane, så sniger vi os ind, og så slipper vi dem fri. Okay, men hvad gør I så bagefter for at hjælpe dyrene i den virkelige verden? Så knipper vi dem, så de kan se, hvor fucking hård naturen kan være, mand. Du kommer fra en forening mod alternativ medicin og mystik. Kan du fortælle mig lidt om, hvad jeres arbejde går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur ved en helsekostbutik eller hos en clairvoyant så. Og så, når der kommer en flok akupunktører gående forbi, springer vi frem, binder dem, og så tæver vi dem dog. Når I så har tævet dem, hvad gør I? Gør I så ved dem? Så knipper vi dem og giver dem akupunktur med pikken, så de fucking kan lære at bruge ordentlig medicin, mand! De fleste af os har prøvet det. At få en finger i trafikken, blive kaldt fed spasser eller blive dolket i kæben med en bajonet. Road rage er et stigende problem. Raserianfald, grov vold og folk, der tisser på hinanden i trafikken frem for i ægtesengen. Men hvad er road rage egentlig? Road rage, det er et fænomen, som jo som oftest opstår imellem to trafikanter. En god trafikant og en kvindelig trafikant. Den dårlige trafikant, det kunne være den kvindelige trafikant, foretager sig som oftest noget fuldstændig uovervejet i trafikken, der er til skade og til stor gene for alle os andre dygtige, gode, opmærksomme trafikanter. Og lige pludselig opstår der en intens situation, hvor jeg bliver nødt til at flyve ud af min bil og hive fat i det lule af en møg, som har et
på alle måder kan der bare være sætte sig ind i en bil og hele verden i fare. Det burde edme være. Det burde... Undskyld. Men hvor slemt står det egentlig til herhjemme? Vi har sendt et skjult kamera ud i trafikken. Min... Et andet... Hver dag i dagens Danmark opstår der mere eller mindre kringlede situationer, der for at blive løst på en ordentlig måde, kræver ordensmagtens indblanding. Vi skal med vogn 47 på patrulje. Vogn 47 er på patrulje i Lyngby lige uden for København. Det har været en rolig dag, indtil en knallert overhaler dem i en meget høj fart. Så satan det. De sætter efter knallertmanden, men han prøver at stikke af. Stikke af? Der er pludselig fingeren. Føreren virker tydeligvis beruset. Satan, nu brækker sig med en skideskidt. Så, fremmed. Lette, så var. Det var farligt, var med blinker. Babu! Det er så godt ud, hva' kammeraden? Du vidste det fuld, hva'? Ej, jeg tror bare, jeg bliver køresyg. Det er en god aften. Nej, det skal bare ikke nogen bedre. Så nu prøver vi. Prøver lige. Ja, det er jo altid rart at blive mødt med et smil, når man udfører sit arbejde. Det gør det hele jo. Det er hele sådan lidt lettere, ikke? Hvad tænker du på? En, der hedder Jytte. Mange fingre er der her. Har du drukket? Mange fingre er der. Hvor mange fingre jeg har drukket? Så går du lige på linjen her. Kan du gå ned ad linjen? Jeg kan godt ramme fliserne. Ja, det står ikke. Altså, når vi har fanget sådan en forbryder her, skal vi have alkometeret frem. Fordi alkometeret, det lyver aldrig. Og så bagefter, så skal han ind på stationen, og så laver vi en blodprøve. Fordi en blodprøve, den lyver faktisk dobbelt så lidt, som alkometeret gør. Faktisk. Altså det dobbelte er aldrig. Indianer! Stop det der. Det er politiet, du! Ja, det er jo som om, vi ikke har fået den ballon med til det. Det er faktisk et alkometer med det her ballon, ikke? Og den har vi så ikke fået med. Men på den anden side, det er jo kun en knaller, ikke? Det er jo ikke nogen lastbil. Er det så din knaller, den der, kammeraten? Op for helvede. Der var du! Jeg tror bare, vi giver dig en reprimande, ikke? Så gør du bare ikke det igen, ikke? Det kan jo kunne, hvad der skal. Det er godt. Det er modtaget. Det er jo en kammerat. Ja, det er jo en god dag igen, ikke? Altså, vi får fat i sønderen, vi får talt med ham, og jeg føler, vi når igennem til ham. Det er det gør han sgu ikke igen.